Hej, det er Kom Gina, og velkommen til Blockhood, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed, som min er. For min, den er rigtig, rigtig god. Hvor skal vi det? Vi skal til at spille noget helt nyt. Det her spil, det fangede lidt min interesse på Steam, fordi det har sådan en stil og en stemning, som jeg synes er mega cool ud. Hvad det sådan helt præcis går ud på, har jeg ikke helt styr på endnu. Tilsyneladende er det en eller anden form for citybuilder, hvor vi har nogle challenges, vi skal løse. Og så, jeg kan meget godt lide selve stilen, der er i hvert fald. Jeg har ikke prøvet det nu. Jeg har kun set lidt video med det, for ligesom at få en idé om, hvorvidt det var noget, jeg tror kunne blive interessant her på kanalen. Og det tror jeg så, det er. Så nu tjekker vi det ud. Der er noget, der hedder story mode, som jeg synes, vi skal starte ud med. Der er også challenge mode og sandbox, hvor vi bare kan gå amok formentlig. Jeg havde lidt tænkt, der måske var en eller anden form for tutorial til at starte med. Men det kan være, den kommer, når vi tager story mode. Så ved jeg, lad os bare kaste os ud i story mode. Childhood. Childhood means simplicity. Look at the world with a child's eye. It is very beautiful. Kailas Satyarthi. Yes, okay. Kunne jeg ikke hedde det eller andet bedre? Okay, here we go. Jeg er mere klar. Jeg prøver stadigvæk at arbejde en lille smule med lyset, sådan så det ikke ser ud, som om jeg sveder helt vildt. Jeg synes, det er blevet lidt bedre nu, men jeg er stadigvæk ikke helt tilfreds. Okay, det har vi lige læst det der. Der er ingen grund til igen. Vi kan zoome. Vi kan scroll. Vi kan gøre ting. Der er ikke særlig meget. Den kører 60 fps. Det virker som om den kører lavere. Okay, to zoom your view. Scroll. Det har vi gjort. Det har vi gjort. To pan view, click and drag the mouse view. Okay. Ingen rigtig grund til det, tænker jeg. Okay, selvfølgelig når vi skal tæt på her. Okay. Det er et fint lille træhus det her. Hvad kan vi hjælpe damen med? Welcome to the hood. Det er ikke rigtig noget hood endnu. Men prøv at se. Alt det her. Det er meningen, vi senere skal bygge sådan hele byer på det her område. Og det kan godt se, der er ikke særlig meget plads at bygge på. Den her lille ø her. Men jeg tror, at tanken er, at man bygger opad. Man bygger sådan højhus. Og det tror jeg bliver ret sjovt. Med deres egen økosystemer, der skal have vand og mad og alt sådan noget. Lad os prøve at se, hvad hun har at sige til os. I'm building my own little hideout out here. You wanna help? Okay. Det bliver sjovt. We could install some rams at an extension to the treehouse. Det lyder meget. Okay. Er der også dyr der? Huh? Wow. Hvor er den? First time I've heard that sound out here. Okay. Hey. Kom, lad os se hvad der er. Okay, lad os da gøre det. To rotate view, click and drag the right mouse button. I got this. Okay, så travlt har vi heller ikke. Hvordan kommer du op der? Snap, I didn't finish this walkway. Det er tutorialen det her. Alright, det giver mening. Blocks in blockhood can be built in create mode. Click create, bla bla bla. Og så tager vi blokken her. Hvordan er det? Okay, det er nok fordi det er tutorial. Hvordan får vi den? Hvordan hæver vi den? Ikke bare fordi jeg godt kunne tænke mig at vide, hvordan vi hæver den. Okay, vi er i hvert fald tæt der. Kan vi det? Fix det. There we go. Okay. Select the current public space. We've done that. With a block selected, your cursor will show a ghost of... Okay, det har vi gjort. Yay, yeah, vi gjorde det. Selv tak. Vi skal finde den der bjørn der. Den er herovre. Det er ikke nogen bjørn. Ja, ja. Kom nu. Den er herovre. Den er herovre. Kom nu. Jeg venter kun på dig. Den er her. Jeg ved ikke, hvad det er for et dyr. Okay, jeg skal også fælde de der træer for dig. Okay. Doesn't look like I can squeeze through. Det ser nu alligevel ud, som om du godt kan, men okay. Blocks can be removed in clear mode. Okay, så fjerner vi bare det hele. Undskyld. I'm sorry. Skal hun så... across this pit. Du kan ikke gå over det der. Build another corridor to fill the empty space. Okay, det kan vi gøre. Bum. Okay. Har vi en corridor? Det er... easy peasy lemon squeezy. Som der i øvrigt står på min t-shirt. Hvor er det sejt. Okay, look, it's a wild pig. Det der er ikke en gris. Jeg spiser rimelig meget flæskesteg, og jeg kan kende flæskesteg, når jeg ser det. Og den har altså ikke striber. Har den det? Nej. Okay, nu løber den sin vej. Det kan være, du skræmmer den væk ved at løbe hen til den måske. Har du tænkt over det? Det kan være, den måske ikke vil med i videoen. Har du tænkt over det? To examine the block, you can use inspect mode. Hvor blev den af? Den hoppede bare ud over det hele. Den begik selvmord. Den er der! Okay, den vil virkelig ikke finde sig der. There it goes. I think it's somewhere in those fields now. Okay. Click inspect. Rimelig lang tutorial der. Den er der! Okay, nu er jeg angriber den.
Hvordan? How you doing? Oh hey, can we petting session right now? I'm busy. Den kan snak! Det burde være... Det burde være overskriften her. Gris kan snak. Den vil bare ikke gældes. Okay, hun er lige så overrasket. Super. Jeg kan snakke, hvis du kan lytte. Okay. Jeg har aldrig mødt en snakkende gris før. Og krrrr. Hvor er den? Hvor er den? Hvad for noget? Hvor er den sjov? Do you have a name? Hvad er det, du leder efter? I'm looking for more of this tasty crunchy thing I found yesterday. Så den leder efter et eller andet, den kan spise. Tasty crunchy thing like Parker pretzels. Vokser de på træerne og falder de af, når de er blevet modne? Nej, ikke helt. Men de smager rimelig godt. Det er ikke det, jeg leder efter. Den er sådan rimelig flabet. Wait, hvad var det, du lige kaldte mig? Mm. Okay, nu bliver den sur. Der er ikke rigtig andet her end græs. Okay. Inspect the space the piglet is on. Den er derpå. Okay. Nej. Grass. Okay. Der. Det ligner bare græs og vand til mig. Jeg lugter et eller andet lækker, Dan. Okay, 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 okay. Vi er klar til at komme videre. Rimelig lang tutorial, som det er lige nu, eller? Every hood has resources being input and output by its blocks. Så alle de her ting producerer et eller andet. Okay. The resource panel can show you all the resources in your hood. Vi producerer hvede, vand, bier, frisk luft og alger, grøntsager. Okay, så vi producerer alt muligt. Bor der 71 mennesker? Ej, det kan ikke passe. Det må være noget andet, det betyder. Æren. Det kan være, det æren, du kan lugte. Æren lugter der ikke. Det lyder meget som dem, er det? Nej. De er ikke cremet inde i æren, er de? Nej. Okay, nu kalder vi den Parker. Og så lad os finde de der æren. Inspect the hood until you find a block that outputs ikke. Ikke, må den ikke. Det går rimelig stærkt der. Må det ikke, det kunne være det der træ der? Et æren-træ. Okay, jeg er klar. Willow tree. Outputs. Ingen æren. Hvad vokser æren på? Dem der? Flower garden, de laver bier. Åh, oh, der var de! Det ser ellers lidt dødt ud, det der træ der, gør det ikke? Laver det noget, det her, det kan bruge snart? Okay, så kom og spise mit træ. Gratis ting. Nej, det ser ikke ud som, det klarer sig selv. Det virker ret i. Det er ødelagt. Åh, så sætter den sig ned, den er helt ked af det. Hvor så ked af den der nu. Måske får det ikke nok vand. When blocks can't consume their input, they will gradually decay until they fall apart. Hvordan kunne du glemme at give det vand? Slap af. Vi kan godt fikse det. Vi er ikke kun til at blive så vred. Vi bygger en sprinkler. Okay. Så det herovre. Det er måske? No. You'll find a second tab. Den er her. Der! Sprinkler! Skal den være ved siden af? Den skal sikkert være ved siden af. Near the oak tree står der bare. Så den der. Den dropper stadigvæk ikke nogen æren, og du er stadig sur. Så skal vi erstatte træet med et nyt træ. Okay, så kan vi klemme ud. Okay, nu er du ikke lige sur, når jeg fjerner den. Okay, så bliver det alligevel lidt sur. Slap nu af. Vi finder et bedre ærentræ. Hedder det et ærentræ? Den her. Where is it? Er den der? Palme. Oak tree. Det er den her, ikke? Boom. Kom så, æren. Slap af. Den fik æren nu. Er den så glad nu? Vi har løst gåden. Jeg kan meget godt lide, at der er sådan en eller anden form for story mode til den her slags spil. Så det ikke kun er sandbox og bygge. Men der må gerne snart ske et eller andet historien, som viser, hvad spillet egentlig går ud på. Fordi det er jo meningen, at vi skal lære at bygge alle de her ting. Og lige nu har vi lært, at den her gris godt kan lide æren. Og der kommer altså ikke æren endnu, så slap du bare helt af. Lækkert. Hvor hurtigt kan vi se her? Den får groundwater, og det drikker den. Og så laver den æren. 0,6, det er nok per cycle her. Jeg ved det ikke. Den kan virkelig godt lide sin æren. Lad os plante nogle flere ærentræ til den. Ærentræ. Det hedder overhovedet ikke ærentræ. Det hedder... Bøgetræer! Egetræer! Jeg tror, det hedder egetræer. Jeg er ikke bombesikker. Ja, værsgo. Jeg gider ikke høre mere om de der åndssvage æren. Er du glad nu? Får du nok... Øjeblik. Inspekt. Får den nok vand og sådan noget? De kan...
tror, jeg ved ikke, hvorfor den er grøn. Green not produce, red not producing yet. Den producerer. Den gør den ikke. Jo, gør den nu. Må ikke de andre så også begynde at producere? Den får ikke nok vand, den der. Er det ikke det, det betyder? Åh, det er ikke ked af. Plant 6 more oak trees in the hood. Okay, vi kan se heroppe, hvor mange vi har plantet. Alright, we got this. Kan vi bare sætte den? Nej, jeg er nødt til at clear det her først, eller? Det var ikke clear. Det var clear. Den kan vi ikke clear, eller? Okay, fedt. Hvordan skal jeg plante et oak tree her? Hvad har du? Oak tree, blev der sagt. Okay. Ikke helt. Okay, det virkede. Sådan. Vi gjorde det. Vi gjorde det. Jeg kunne ikke lige gennemskue. Jeg tror, vi skal fjerne dem der, inden vi kan bygge dem. Men jeg synes ikke, den ville fjerne den. Nu lever den i et nødeparadis. Den er så glad nu, fordi den har fået æren. Åh, ja, det er jeg også super glad for, at du godt kan lide ærene. På den der væg igen. Okay. Det her har været rigtig sjovt at løbe rundt og bygge hudet efter æren. Vi laver det her sted til et paradispakker. For dig og mig. Et sted, hvor bjørne og børn kan lege sammen. When you finish building a hood, you can click the home button and select save hood to save a creation. Okay. Er det den her? When you're ready to continue the story, click the arrow. I'm ready now, man. Så du har første challenge. Allerede nu er vi sindssygt til det spil. Se, nu begynder det at ligne. Der er mere plads nu i hvert fald. To neighborhood. You'd be surprised how much more of the neighborhood you can perceive and experience when you're looking for unique spots of beauty. Lowland Bushnell. Nu har hun fået bygget sådan noget i hvert fald. En lille skurvogn. Det er ikke en pige mere. Nu er det en dude. Det er... Hallo. Der bor faktisk nogen her. Du kan ikke bare komme her. Hallo, Thors. Ja, hej med dig. Du har rimelig tynde ben. Det er godt at se dig igen i The Hood. Igen? Hvad snakker du om? Jeg har ikke set dig før. Det var en pige, der var der før, ikke? Gæt hvad? Det var muligvis ikke en pige, der var der før, så fordi ham her lyder meget... den har spist mange æren. Den er blevet smæld og fed. Du er blevet smæld og fed, Parker. In this hood. Hey, dudes. Den kan snakke mit sprog. Unfin. Parker, you made it. Was hoping to catch you up here. I'm only here to make sure you don't mess up any more oak trees. Ja, slap af. Køl lart i så stadig fint dernede. Der er æren over det hele. Den er helt smadret. Most of the hood is still pretty wild. Okay. We're going to build some apartments here, so the new neighborhood can move in. Okay, nu begynder der lige noget. What's wrong with the way it is right now? Det er du ret i. A sounder of boars would be right at home here. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Humans need buildings to live in, Parker. They don't just lie out in the open grass like you. I think I saw one of those apartments you're talking about. It was smelling kinda funny. Okay, videre. Okay. Jeg kan bare løbe gennem det. Jeg var sikker på, at det var en dame før. Nu er jeg forholdsvis overbevist om, at det ikke var det. Og det synes jeg er mærkeligt. I kan ikke komme derover. Jeg skal bygge noget til jer først. Det ved I godt. Wow! Some goof started building an apartment out here. It's falling apart. It's not even accessible. Okay, det kan vi godt. Enter inspect mode to check the access to the decayed apartment. Så den skal ind her. Vi skal bygge til de døren, der kommer til at være her. Så vi skal bygge en vej, der går herhen til. I can do that. Okay, så vi skal sørge for, at de... Vi kan rotere dem på her, og vi skal sørge for, at de har access. Skal vi bare... Select the apartment, then rotating... Okay, så jeg kan rotere den her. It looks worse from this angle. Yeah. Men det er den vej, den skal vende. Noted that the access edge... Ja, det har vi set. Okay, så grøn, den er connected. Well, we're building a neighborhood, so we might as well start by fixing this apartment. Enter create mode. Done that. Er det den der? Nej, det er ikke den der. Er det... Hvor den henne? Dernede. Der. Corridor. Simple corridor should work. Wow, er der sådan en klods på den? Hallo, har vi gjort det forkert, eller? Oh god. Hvad er det, jeg har bygget her? Slægte corridor, det var da det, jeg gjorde.
Det var tydeligvis ikke, der gjorde. Okay. Ha. Ja, slap bare helt af en gang, ja. Fikser vi den. Hvordan? Jeg ved ikke. Okay, let's enter clear mode. Ja. Yeah. Remove the decal apartment. Vi har lige roteret den. Og nu fjerner vi den, eller? Nu bygger vi en small apartment. Corner store. Det er. Det er jo ikke gjort. Så vi bygger vores første lejlighed. Det er ikke en redepakker. Det er en lejlighed, hvor mennesker bor. Vi bor ikke i redder. Where's the nature? Where's the open space? Where are the acorns? People don't eat acorns as much as you do, Parker. But I guess adding a tree couldn't hurt. Yes! Open the organic. Så først skal vi have select a tree. Okay, jeg ved ikke, skal vi først... Okay. Jeg kan kun sætte det træ, eller? That looks pretty good. Ikke helt enig, men fint. Fint nok i hvert fald. A spiraling blue arrow appears to indicate positive synergy between two blocks. An excellent choice of tree. Han er meget glad for det der ærentræ. Okay. Inspect the apartment again to see its synergy. Det er. Nå, du skal holde musen over den. Synergy plus 1. Altså fordi den her passer godt til den her lejlighed. Alright. It'll freshen the air and open up space for the neighborhood too. I get it. Blocks that synergize positively together will improve each other's outputs and or production rates. If a lot of people are moving in, shouldn't we plant more trees? Jo. Det er bare fordi, han vil have flere æren. Seriously, dude. One tree is a lot to share between the whole neighborhood. Ja. Yeah. Skal vi bygge flere lejligheder nu, eller? Open the resource to see the hood's current resource balance. Oh, we're going to run out of resources for those homes. Okay, hvad kommer vi til at mangle? Øjeblik. Prøv lige at finde en eller anden vinkel, jeg kan. Sådan der. There we go. Okay, hvad mangler vi? Colors, nature, resources og production trends. Red shows how fast the resource is running out. Green shows. Okay, så når tallet er grønt, betyder det, vi får mere af den. Og når den er rød, betyder det, vi får mindre af den. Så lige nu løber vi langsomt tør for elektricitet og vand og penge. Til gengæld forestiller mig, at vi får masser af æren. Okay. Så vi skal have... Ja, yeah, we need more electricity and water before... Det var det, jeg sagde. Click on the electricity in the resource panel. Ja, det er måske. Production? No. No. Okay, vi skal klikke herovre. Det er det, den vil have mig til. Selecting a resource will highlight the inventory blocks at output or input or output that resource. Okay, så her kan vi vælge... Ja, jeg er med. Jeg har gjort det. Blocks with an I in the highlight will input electricity blocks with an O with output. Okay, så hvis det blokker med O, så får vi elektricitet, og blokker med I, så bruger de elektricitet. Fint. Men solenergi eller vindmøller. Ja, se, den her op, der står ikke noget input 0 eller ikke noget, men den her den koster penge i drift, mens den her er gratis i drift. Jeg tror vi skal have noget gratis i drift. Er det lige meget, hvor vi sætter den så? Jeg ved ikke, hvor den skal være henne. Nu sætter den der. Nu sætter den der. Det var ikke meget elektricitet, vi fik. Make the electricity trend positive green by building blocks that output. Okay, det har jeg gjort. Okay, det hjælper, men ikke sådan vildt meget. Sådan der. Er det godt, det der? Okay, så nu får vi plus der i hvert fald. Men det har vi gjort. Det har vi gjort, faktisk. Vi... Electricity trend... Minus 0,4. Den er plus for Sevens. Kan du ikke se det? Er det fordi, vi skal connecte dem, måske? Lad os se... Er det... Corridor. We need corridor. Det er sjovt, der står minus 0,04 op i det ene hjørne, men den står altså plus 0,4, når jeg kigger her. Så det er mærkeligt. Lamppost, den koster. Skal vi prøve at bygge noget mere? Lad os prøve at bygge en vindmølle også, bare for sjov skyld. Vi bygger den her.
Okay, det var nok i hvert fald. Også var det bare vindmølle, han var på til at bygge. That solves our power problems. We need water. Det er rimelig meget strøm til én lejlighed, skulle jeg lige hilse at sige. We could pay money to import water in the hood through water towers. Det lyder åbenbart som en kortsigtet løsning. Men okay. Hvor skal sådan en være henne? Kan jeg få den ned herfra? I stedet for den at... Nej, det tror jeg ikke, jeg kan. Okay, så vi sætter... Vi skal have vandtårn. Lad os få et vandtårn. Ja, hvorfor ikke? Water. Vi skal bygge tre. Hvorfor skal vi have så mange? Jesus Christ. Sådan der. That's better. Now the only thing we're really running low on is money. Det er rigtigt. Vi mister faktisk rimelig mange penge. Wait, what's money? Is it something you humans eat? Nej, ikke rigtigt. Money keeps a lot of the blocks running and maintained like our corridors and electricity generators. Does it grow on trees? Nej, det gør de ikke. No. They're not acorns, Parker. That's a shame. Ja, jeg er enig. What, now, what could we build that would generate more money? Select money in the resource panel. Okay. Find block that outputs money in the blocks. Okay. Er det blocks, den her? Outputs money. En butik kan vi købe. Der kommer til at meget. Okay, så vi køber en butik. Corner stores are a simple way to earn money in a hood. Det er hvor indgangen er de der. Så her vil være rigtig godt. Det er, skal vi have flere af dem? Hvad er der lidt to af dem med? To er indgangen nok. Damn it. Vi skal bruge flere. Okay, corner store. Kan vi bygge noget andet end corner? Det synes jeg ikke. Sætter den der, ikke? Der. Sådan, så er vi plus. Men vi er nødt til at connecte os. Forestil dem. Spillet siger ikke, at jeg skal connecte dem, men jeg vil meget gerne... Nej. Agent unlock consumer. Nu har vi unlocket forbrugeren. Vi skal have den her. Vi ser, vi stadig har nok penge til den. Nu går den i 0, den der penge. Damn it! Okay, så vi skal have en corner store mere. Tror jeg, det er måske ikke engang nødvendigt. Ved du, lad os bygge en. Jeg kan ikke lide, at vi går i minus her. Men det er en corner, hvis vi der. Vi bygger der. They use labor and consumers produced by apartments produce money. Okay, så de skal bruge nogle arbejdere, og de skal bruge nogle forbrugere. Og nu skal vi bruge mere elektricitet. God damn it! Vi bygger sådan en her. Vi bygger to. Okay, der er plus over det hele nu. Der er plus over det hele nu. Build a couple corner stores. I've done that. Vi har bygget for mange. Money trend. Vi skal have flere. More monies. Hvor ser money? Den står på plus 0. Jeg forstår ikke helt, hvad den brokkes over lige nu. Sådan der i hvert fald. Nu har vi masser af corner stores. Corner stores would carry all sorts of everything a neighborhood needs. And it looks like some people are ready to start moving in. Vi får folk endnu en. Se, Parker. Nu vokser der mennesker på træerne. Jeg tror, vi er på rette vej. Jeg tror, der er flere blade og færre bokser. Ja, det var det ikke. We still need to build the other apartments. Det er rigtigt. We need extra stores and electricity. Don't forget about extra trees and water too. Her er ret i. Det har han selvfølgelig ret i. Okay, build 10 small apartments on the ground. Det har slet ikke plads til, jeg har bygget alt andet her. Oh nej. Har vi fucket op nu? Support med pots of green 10. Nej, det har slet ikke plads til jo. Green der. Ja. Hvorfor skal det være on the ground? Vi har ikke... Nej, vi er nødt til at klære noget i hvert fald. Jeg er ked af alle pakker, men vi kommer nok... Vi kommer til... Hvordan klærer det der? Hvordan bygger jeg på det her? Vi er jo nødt til at bygge på det her, ellers så bliver det lort. Alright, øjeblik. Og vi er tilbage igen. Langt om længe, for det tog mig virkelig lang tid at lave det chapter, det var chapter 2, vi lavede. Desværre så mistede jeg optagelserne, men jeg tror grundlæggende, jeg havde misforstået, hvordan man skulle gøre. Fordi jeg brugte virkelig, virkelig lang tid på det. Jeg kan ikke engang vise jer det, men det lykkedes mig at lave det, så vi er klar til chapter 3 nu. Hvis det er noget, I godt kunne tænke jer at se mere af, for jeg ved det ikke rigtigt. Jeg har det sådan med det her spil, at det virker rigtig, rigtig hyggeligt. Og det kan godt være, at jeg bare lige måske skal i gang med det og få fornemmelsen af, hvad det egentlig går ud på, og hvordan man egentlig gør. Og så bliver det totalt afslappende hyggeligt.
Fordi soundtracket er fedt. Grafikken er super cool. Stemningen i det er rigtig, rigtig fed. Det er sådan et spil, hvor jeg rigtig godt kunne tænke mig at kunne lide det. Og jeg kan også godt lide det, men jeg synes ikke, jeg er der endnu, hvor jeg har lyst til at sætte mig ned og spille helt lang tid. Men det kunne være, at vi sammen skulle finde ud af, om det er mega fedt. Uanset hvad, hvis I godt kunne tænke jer at se endnu mere Blockhut, så kan I vise mig super nemt ved at smide et afsnit, nogle likes og nogle kommentarer lige ned under. Tak fordi I så med. Jeg håber, I meget vil ses i næste afsnit.